Og velkommen til min gamerserver. I dag vil jeg lige køre rundt i en af mine yndlingsbiler, man også kan købe, hvis man skifter om til jobbet cardealer. Indtil videre så er der 4 biler du kan købe. 1000, 4000, 3000 og 10.000. For eksempel i busjobbet, som jeg lige har lavet her for lidt tid siden, der kan du for eksempel skifte om til købe en bus, eller købe en bus for 1500. Så ved truckjobbet, der kan du simpelthen også købe en truck. Den koster bare lidt mere, men ja, det er de 2 jobs, som jeg har puttet på. Jeg har også puttet Steve, som er lidt bugget nu. Så har jeg puttet den her politimand på. Så har jeg puttet lidt plugins på og sådan noget, så man kan sidde 2 i bilerne og sådan noget. Jeg tror lige så lidt om her. Og for at slette dine biler, du ikke vil have, så tror jeg bare fjerner. Men ja, lad os køre rundt i byen og tjekke. Der er nogle hus herude på, kan man kalde det, landet. Der er ingen hus i nærheden, så det kan man godt kalde. Jeg undskylder for lidt lag, fordi så kører over med egen computer og sidder ved korter, og ja, det kan gå lidt lag, når jeg ved korter. Herinde der er noget land bygning, men også kaj. Derinde der er en bygning med også kaj. Så herinde der er lige derinde der er en svømmepool. Her er en svømmepool. Og den her bygning, det kan man også eje, hvis man er en stor klan. Jeg har nok råd til at eje den her, så vil jeg prøve at se, hvor mange rum der er og sådan noget til moneyprinter og sådan. Som sagt, så har jeg også en del moneyprinter på 6 indtil videre. Jeg tænker måske at lave lidt flere, men jeg ved ikke. Så man kører stadigvæk beta, som I kan se på navnet her. Man kører en beta. Men så kan jeg også bo herinde der hus, og så er der sådan et faldfærdigt hus herovre, som jeg ikke rigtig ved. Man kan godt bo i det, men der er nogle døre, der ikke sådan rigtig virker. Den her dør, den virker godt. Nej, den skal man... Nå, lige meget. Det her hus kan du nok ikke bo i, kun hvis du selv failing doors. Så har vi spawn, kan vi lige vise for det første. Kan I sætte noget på spin? Det var job ud. Lige meget. Her er spawnet, lige præcis her, omkring her. Ja, så kan du skifte job og komme lidt rundt og sådan noget. Og som sagt, kører serveren i beta lige nu, fordi at den er ikke helt oppe at køre. Men indtil videre synes jeg, at den er okay godt. Den bliver nok snart udgivet, men for helt, eller snart. Om en uge, 2 uger eller sådan noget. Som sagt, så er chicken rimelig stor. En ting vi er sikre på at spille der med før, så skal I ikke lave hus herinde, fordi det er simpelthen politigården. Men alle mulige andre steder, som heroppe, der er vist en lejlighed herinde et eller andet sted. Og der er en lejlighed derovre. Der er en stor lejlighed, og så er der en bank her. Noget benzintank, du ikke kan bruge til noget. Du kan også eje den der shop derinde. Og den her... Hvad står der? Der står... KFC. Spisested, tror jeg vist der. Ja, det er vist det. Håber I joiner. IP i beskrivelsen. Og navn i beskrivelsen. Navn på serveren. Bye bye.